Hej Storm, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg ride stævne på Peach, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg skal springe, og så må jeg bare se, hvordan det kommer til at gå. Jeg håber, det kommer til at gå godt. Som sagt, så sådan, jeg har aldrig prøvet at springe så højt før på Peach. Vi øvede sådan i går, men ellers så har vi ikke rigtig øvet noget. Men lad os egentlig bare sådan, snart til at komme i gang. We come alive, dancing in the dark, feeling so alive. Beats and melodies we can't resist. Lo-fi house, our sweet little bliss. Drifting in the air, lay back vibes, we just don't care. Mellow. Og det gik vildt godt. Nu skal vi have første plads, og det der. Første pladsen går til Tille. Oh my god. Oh my god, Peach. Okay, nu skal vi springe rigtig højt op. Yeah, kom så, Peach. Du er så dygtig. En dygtig pige. Okay, jeg glemte at filme, men nu kommer jeg stallen igen. Og Peach har fået noget mad og sådan noget. Men nu er jeg egentlig sådan, så jeg går ind og skifte tøj. Og tager hjem, så. Okay, nu har jeg fået skiftet tøj, og nu skal jeg egentlig bare tage hjem. Så jeg vender tilbage, når jeg er kommet hjem. Okay, nu er jeg kommet hjem. Det gik sådan virkelig godt. Vi fik en førsteplads, og det er vi glade for. Det er første gang på Peach. Så ja. Men hej.